Man skal bruge filterpapir, træpinde, 2 små reagensglas, tændstikker, indikatorpapir, 2 lange ledninger, elektrolysekar, natriumodid og saltopløsning. Først hælder man saltopløsning op i et elektrolysekar, så det er halvt fyldt. Så putter man 2 stykker indikatorpapir ned i de 2 små reagensglas og hælder saltopløsning ned i. Så sætter man de 2 små reagensglas med saltopløsningen fast i elektrolysekaret ved plus- og minuspolerne. Så sætter man de 2 ledninger fast i elektrolysekaret og forbinder det med strømforsyningen på 10 volt på jævn strøm. Der begynder at boble gasser op i begge reagensglas, og man kan se på indikatorpapirernes farve, hvilke gasser det er. Når reagensglasset ved minuspolen er fyldt helt op med gasser, skal man vippe det lidt, så der igen kan komme gang i reagensglasset ved pluspolen. Så tager man en træpind og sætter ild til den. Det blå indikatorpapir er hydrogen, og det hvide er klor. For at vise, at det er hydrogen, der er i glasset, skal man holde det over ild, så det siger hyd. Bagefter hælder man natriumiodid på et stykke filterpapir. For at vise, at der er klor i det ene glas, skal man tage det op og holde en finger under glasset, så det ikke render ud. Bagefter tager man glasset og hælder det over filterpapiret med natriumiodid. Når filterpapiret bliver brunt, og der lugter af klor, har du bevist, at der er klor i glasset. Sikkerheden kommer først. Man skal bruge en porcelænsskål, en gasbrænder, en træfod med trådnet, kobbersulfat, en spatel, en glasplade og en pipette. Først tager man noget kobbersulfat op i en porcelænsskål. Så stiller man porcelænsskålen på træfoden med trådnet over gasbrænderen. Vandet fordamper for kobbersulfaten, så det bliver til hvidt støv. Bagefter fylder man min pipette op med vand. Så kommer man en lille smule opvarmet kobbersulfat på en lille glasplade. Så tager man pipetten med vand i og drypper nogle dråber ned i kobbersulfaten, så den bliver blå igen. Forsøget viser, at kobbersulfat indeholder vand.